I dag vil vi hvad? Tag den der. Vi vil åbne den her Poopsie Slime Surprise. Også en anden en, så vi lige se her. Vi åbner det her der tape her først. Det ligner lidt sådan en McDonald's ting, kan I se det? Ja. Åh, jeg har givet der, så vil vi se, om vi fik. Og så der er tape alle vejene her. Sådan der. Er I klar? Yeah. Skal jeg lige gøre den her? Der er stadigvæk tape. Der er også tape nede i bunden. Der er også tape i bunden. Vi ser, om den ikke kommer fri nu. Der er godt nok meget tape. Hey. En. Ej, prøv at vende. Ingen. Jamen, kan I se, hvad det ligner også? Nej. Nej, skal lige se. Det ligner et hus. Det ligner lidt et hus. Prøv at se her. Hvad ligner det der? Hvad er det, vi køber, som er nede i det der? Ingen. Jeg plejer det. Pomfritter. Det ligner nemlig pomfritter. Og se, så er der også en masse ting herinde. Jeg vil lige prøve at tage det ud, hvis vi kan. En stor ting. Der, en stor ting. Der. Ej, se lige her. Hvad ligner det her? En McDonald's bøtte. Prøv at åbne det, fordi vi skal lige gøre det sikkert i en rækkefølge. Fordi her har vi en unicorn food. Der står unicorn indjørningmad. Indjørning magi. Det er måske... Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er det duften. Står der surprise scent og indjørninge mad også. Så, nu må vi se her. Vi har... Og jeg er der, fordi elsker du det? Så der følger sådan en her med. Så, det første vi skal være. Remove the spoon and close the lid on the bottle. Skal jeg åbne den her, fordi der er... Nej, vi skal lige... Her, getting started. Først skal vi åbne denne her. Kan du åbne den? Og du kan åbne den der. Nej, det er min yndlingsfarve. Det er jo min farve. Det er sådan, vi også har ud i badekarret. Kan du åbne den der? Hvad farver det? En ske. Kan du tage mere dernede? Guldske. Ej, hvad er det? En... Må, hvad er det? Chipotle. Jeg tror, den her jeg skal slå på. Ja, den er sådan en chipotle. Chipotle. Ej, jeg vil gerne gå. Ej. Det ligner sådan en drink. Eller ja. Yeah. Nå. Så skal... Okay, er I klar? Nu skal vi, tror jeg, først og fremmest, så låder den der. Så står der, fill the measuring cup to the full line with water. Add 10 drops of scent. Okay, så nu skal vi putte vand op til den her linje. Og så står der, at man skulle putte 5 dråber af denne her mystiske duft. Så du lige passe på, for der er lige vand. Prøv at lade den stå her, så vi ikke lige får væltet det hele. Kan du tage den ud? Så skal vi se, hvad det her dufter af. En lorteprop. Jeg kan lige have det her plastik på her. Vi lige skal have af, sådan, så vi kan få den ud. Sådan der. Og der skulle 5
dråber i. Skal vi lige dufte til den? Er I klar? Hvad gætter I på, den dufter af? Margonet. Hvilken dufter? Hvor er jo nok af mig? Annik. Det dufter af jordbær. Ja, det dufter et eller andet. Jeg kender godt duften. Skal vi lige tælle? 1, 2, 3, 4, 5. Okay. En lortepop. Okay, så står der. Nu skal du passe på, den der ikke vælter. Nu skal vi åbne en hjørning i maden, står der. Og jeg vil gerne. Der står, jamen det hjælper jeg lige med, fordi det er sådan noget, noget. Tear open one unicorn food packet and pour the powder into the bottle. Always use the deeper portion of the bottle. Okay. Så, nu skal det her. Ikke. Hvad farve tror jeg det er? Gæt på en farve. Lyserød. Du gætter på gul. Jeg tror, vi har et yndlingsfarve her. Blåt! Blåt. Jeg hæber også på grøn, men nej, blåt. Men jeg kom til at sige det forkerte ord. Det gør ikke noget. Og ja. Så er der, ligesom vi kan vise det er blåt. Nå. Så står der, make slime. Hold the bottle in one hand and pour the water from the measuring cup into the bottle. Use a spoon to mix. Okay, nu skal jeg hælde det her i, og så er det vigtigt, at jeg rører rundt i det i et minut. Er I klar? Så skal jeg røre. Der står, og så skal man bagefter folde slim over sig selv. Og mix ind til alt vandet. Ikke er der mere. Der står, man må ikke ryste. Og bagefter skal det vente i 10 minutter. Så nu rører jeg lige og viser jer bagefter, hvad der sker. Nu har jeg gjort det her. Og det er allerede rigtig meget slimet-agtigt. Der står, det skal stå i 10 minutter. Og nu skal man ellers gøre det hele igen, fordi at der er en til en hjørning med. Så nu får det lov til at stå i 10 minutter. Og imens åbner vi lige denne her. Er I klar? Ja. Okay. Er du bare åbne det der? Herinde er der en lort. Hvor er det der? Luk øjnene, når vi går. Vi lukker øjnene, du er. Så skal vi gætte, hvordan den ser ud. Jeg tror, den er lyserød. Jeg tror, den er regnbuefarve. Du tror, den er regnbuefarve? Mm. Eller turkis. Turkis eller regnbuefarve? Jeg tror, den er lyserød. Har vi ret nogen af jer, sorry? Det er de samme farven. Ej. Den er faktisk så rød, og det ligner lidt et jordbær-ish, eller sådan noget. Mor gør det. Jeg havde faktisk ret i det her. Han er gej. Ej, hvor er den sjov. Skal vi lige se her, hvad for en er. Mor gør have et point. Hvad er point? Ja, det kan jeg ikke. Det er ikke sådan, når man skal sådan på den måde. Det var bare meget sjovt. Skal vi se, om vi kan se den her. Det er den der, vi har fået. Vi har fået en spicy, så det er måske sådan en chili-ting. Så enten så får vi har fået en blå slim, så vi får nok en blå og en lyserød slim. Fordi der er lyserød og blå, og der er nej, lyserød og gul, og så er der lyserød og blå. Der så vi får den der. Og vi vil ellers gerne have chiffen. Det var en elefant. Jeg vil gerne have det. Er det lige en lort, den holder? Det har vi haft den der. Ja, det jeg vil gerne have. Ikke Ej. Den der har vi også haft en gang. Ja. Den har vi haft, men den gik i stykker, agtig. Ja, den elsker jeg, den der. Har du stået den? Ja. Ej. Og den elsker jeg. Men nu bliver det spændende at se, hvad. Og det er en det er en normal en. Vi har en regular. En har vi fået. Men nu skal vi vente 10 minutter, før vi skal lave mere til. 1, 2, 3, 4, 5. 8, 9, 10. Så er der gået 10 minutter. Oj, det kommer faktisk helt op sådan der. Der står faktisk, at man skal putte den ned i, hvor den der lille lort henne. Den er her. Men jeg tænker, nu ligger vi det bare lige her på bordet. Men vi skal ikke... Jamen, vi putter det bare lige her. Det kunne man. For nu skal vi faktisk gøre det samme igen med nummer 2. Ja, put det ned på der.
Så tager vi lige alt det ud der herinde. Sådan der. Jeg lige ved det herinde, at det er super. Sådan der. Det er ligesom en donut. Det er overhovedet ikke ligesom en donut, det her. Nå. Okay, nu skal jeg lige kigge på den her. Jeg giver. Så vi går under det lige og åbner op her. Så står der, man skulle tage det og tage det ud. Og lægge det her ind i. Og så stod der faktisk, at man skulle rense denne her med varmt vand. Det gider vi ikke, for det skal bare blandes sammen. Nu skal vi gøre det igen. Så nu skal vi tage, nu skal du lade det der slim være, fordi at det er ikke færdigt, Hailey. Det var da utroligt. Ja. Jeg elsker det. Ja, men lige nu er det ikke færdigt endnu. Nu skal vi putte, hvor mange dråber, kan I huske det? 5. Er I klar til at tælle? 1, 2, 3, 4, 5. Det dufter sådan lidt af frugtagtigt. Indbær. Nå. Nu har vi gjort det. Så skal vi have the unicorn food. Vi gætter lige. Hvad farve er det, Pia? Lyserød. Vi har jo åbnet den blå, ikke? Jeg tror, I har ret. Hvad farve er den? Lyserød. Nej, hvad farve er den der? Lyserød. Det er i hvert fald tykker. Og vi gør det. Sådan der. Der. Det er i hvert fald tykker. Og der. Og nu skal vi egentlig gøre det samme igen. Hælde vand i. Og prøv at kan I sætte det ned på numserne? Og jeg vil gøre det. Så skynd mig bare lidt nu. Lige nu er det meget flydende. Jeg vil også ikke blive meget. Hvor er han ikke? Så. Og det bliver helt orange. Men nu skal vi lige gøre det. Du, men hun bare gør sådan her. Det er sådan lidt sjovt, det er. Bare du rundt, du skal røre i det. Hvor gerne er jeg med det? Jeg tænker, ved I hvad farve det bliver, når man blander blå og rød sammen? Nej, det bliver til rød. Hvad bliver rød? Lilla! Ja. Og i og med, at vi har fået en blå slim og en lyserød slim, hvad farve tror I så det bliver, når vi blander lilla. Jeg tror, det bliver til lilla slim. Jeg er god og givet. Det bliver det to. Så når den her, den har stået, der skal det blandes sammen. Og så skal vi også putte, når de er blandet sammen, skal vi putte det her unicorn magic i. Så måske er noget glimmer, tænker jeg. Det bliver spændende. Nej, det skal lige ligge. Nej, jeg skal ikke gøre med det nu. Du kan lige mærke. Er det nok? Ja, nu skal jeg lige have gjort det sådan, så det bliver ordentligt. Nu skal det lige foldes. Kan du ikke lade det blive? Det har jeg lige sagt til min søster, du er større. Fik du det på dig? Nej. Jo, du kæver. Nej. Det er allerede ved at være godt slimet her. Okay. Så var det ikke boblet. Må jeg gerne se den der streng, der var på? Vi har ikke meget. Nu skal jeg lige få lov til at gøre det her. Og hvad tror I, vi skal, når vi har gjort det her? Blande. Nej. Put det her i. Nej. Hvad skal vi vente? Så skal der gå 10 minutter igen. Det er en god venteleg. Yeah. Man lærer at vente, ja. Jeg tror, vi er ved at være klar til at vente nu. Nu skal vi vente igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så er der gået 10 minutter. Og nu skal vi have... Hvad farve var denne her? Skal vi lige se, om vi kan få alt det her slim, der sidder på væggen her? Okay, jeg er den. Jeg tror bare, vi kan rulle det sådan her. Jamen, du skal ikke tage det ud. Det skal bare lige rulles, skat. Sådan her, ikke? Yes.
Kan du rulle den sådan her? Ja. Så nu har jeg faktisk ikke gjort. Hvorfor er det blevet? Nej, ikke nu. Ew. Ew. Ew, ew, ew. Du kunne lige gå ned og hente et af de der underlag, der ligger dernede. Ha? Flot. For nu står der, at man skal tage den man skal mixe de to slim. Nu har vi lige taget sådan et tegnunderlag her, sådan så at det ikke kommer på bordet. Og nu skal I have lov til at se farven. Vi har... Hvad for nogle farver har vi? Lisa og lilleblå. Ja. Hvad farve tror I det bliver, når vi blander det med? Er I sikre? Ja. Fordi... Jeg tror, I får en halv hver. Dut. Smør lige ærmerne op her. Ja, så får I begge to en klump. Så nu skal I blande. Jeg får min. Ja, vi skal blande det sammen. Nu skal, prøv at se her. Nu skal I blande dem sammen og se, hvad der sker. Du er virkelig god til at gøre slim slimet, skal. Man skal faktisk ikke kramme det så meget. Man skal egentlig bare sådan hive. Og sådan. Du skal heller ikke kramme det så meget, for så bliver det alt for slimet. Prøv ikke at slippe. Det bliver til lilla. Bliver det til lilla? Prøv at sætte dig ned, ven. Og så prøv også at gøre sådan her. Hive det sammen. Okay. Og så gør sådan der. Når de har fået lov til det, så skal vi putte det her magi i. Og det kommer jeg til at blande ind i. Og så er det, vi kommer til at se. Hvad tror I, der er inde i den her magi her? Minnet. Jeg tror, der er glimmer. Prøv at se, så man kan se det. Hvad farve bliver det, Haley? Lilla! Ej, hvor er det flot. Lilla, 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 lilla. Skal jeg hjælpe dig lidt? Det bliver, så vil jeg se mit. Må jeg se det? Mit. Fjørs. Det er så fint. Prøv at sætte dig ned på din numse. Så vil jeg se. Okay. Kan du sætte dig ned på numsen? Har I andre også nogle børn, der karter rundt altid? Det gør mine to piger, er det ikke rigtigt? Mest mig. Ja, mest dig. Jeg hedder Haley. Hedder du Haley? Ja. Jeg troede, du hedder Nadia. Må jeg lige hjælpe dig lidt? Ja, gør sådan der. En flov pandekage. Nu åbner jeg lige denne her, og så skal jeg have det der klip slim, for jeg begge to lige om lidt. Nej, men jeg blander den sammen med det sammen. Blander det med det hele. Det er klip. Gul! Nej, det er sådan en hvidt klip, og det kommer bare sådan til at blive regnet på farve. Klip. Lad os se. Nå, nu får jeg lige lov til... Nej. Pas nu på, skal jeg. Og så her. Nu går jeg lige sådan her og tager det her fingrene på jer. Og så lover jeg også Haleys klemmer. Nå, stikker du mig noget slim? Der. Nu har vi det her. Og det jeg gør nu, det er, at jeg lige laver sådan en stor, lille, flad en her. Og så drysser jeg noget af det her ned i. Klima. Og så skal jeg ellers bare blande det. Fedt det sammen. Se, det drysser allerede ud her. Op, tomme bukker. Hvad så var der? Det drysser og drysser. Adresser. Det kilder helt i min næse. Jeg var dum. Det bliver helt næsen. Jamen, jeg putter den i igen. Det er bare pulver. Bip. Putter vi lige det her ned. Du er da ikke meget mærk. Det er godt nok noget flot glimmer. Mærk. Men du kan ikke, man kan ikke mærke det. I får det lige om lidt, når jeg lige har fået ældret det ind i her. Kan man se det inde i. Prøv at lade være, sorry, fordi jeg gør sådan her. Det er sådan lidt perlemorsklemmer. Okay.
Perlepose-kælder. Kan du se det her? Det er sådan lidt perlemor. Det er farven. Perlemor. Hvorfor hedder det perlemor? Det ved jeg ikke. Det hedder den farve. Det er faktisk blevet noget ret godt slim, det her. Ja. Det er sådan lidt, Sæt den på rumpegøjen. Det er blevet sådan lidt modellervoks-agtigt. Viser jeg det lige her. Jeg ved ikke, om man kan fornemme glimret. Kan I se glimret der? Jeg glimmer ikke. Hvad så artig, og hvad så artig. Så er der slim. Prøv at hive i det med fingrene. Det er det fedeste slim, jeg nogensinde har mødt. Er det noget god slim? Ja, så var. Kan man se det? Ej. Kan du sådan snort fik rundt om fingrene? Ja. Det kan jeg prøve. Er det sjovt at lege med? Ja. Det var en god slim. Chipotle! Så nu har vi lavet slim. Ny slim til os. Tak for det. Tak for det. Så har vi fået lavet vores pupsi slime. Vi vil sige tak, fordi I så med. Er det ikke rigtigt? Ja. Og giv os lige et kæmpe like. Og hvor er Haley henne? Her. Nå, giv os et kæmpe like. Abonner også på vores kanal. Så ses næste gang. Hej hej. Slime out.